Jeg er Kalleman 812. Det er SimCity endnu en gang. Fortsætter, hvor vi slap sidst. Nogenlunde, tror jeg. Jeg har i hvert fald ikke bygget mere. Jeg har tjent lidt penge. Men der skulle ikke være lavet andet end små ting siden sidst. Og messecenteret er kommet godt op at køre. Man skal selvfølgelig huske at planlægge nogle begivenheder. Og det er det her messecenter. Det ved jeg ikke, om jeg fik til. Det var et pro-stadion det ene, og et messecenter det andet. I messecenter er der en begivenhed i gang, og jeg har ligesom fundet ud af, at hvis man starter begivenhed begge steder, så bliver det lige lidt besværet at få trafikken til at matche. Så lige nu kører vi bare en begivenhed i gang, og så skifter jeg lidt mellem de to. Det er selvfølgelig på pro-stadion, at man kan lave de største begivenheder, med, så man tjener mest muligt på. Men lad os nu holde det til det. Indtil videre. Det går ikke helt så godt for økonomien her. Det går nok lige være en del højere, men byen her er så småt ved at blive... Der er lidt små problemer rundt omkring i byen, så det skal vi lige have fikset. Og specielt mit både sygehusvæsen, og de mangler arbejder også, og der er noget med både med politidækningen og med brandstationen. Så der er en del problemer i byen lige nu, vi lige skal have se, om vi kan få fikset. Så nogle af de penge, der er nu, de kommer til at blive brugt på udvidet både hospitaler osv. Og de har i hvert fald skrevet på en brandstation og en større brandstation, et større hospital end det her lille her, og ligeledes også med politistationen. Så jeg synes egentlig, det er det, vi skal prøve at bygge. Der er også nogen, der har skrevet på skoler, så det kan også være, at vi lige skulle prøve med en enkelt skole herop, når nu vi alligevel er i gang. Så ideen var, at vi lige ville fjerne den her, det her hospital, og så simpelthen gå i gang med en stor klinik i stedet for et stort hospital. Det satser vi på, at vi kan gøre. Det betyder selvfølgelig, at det bliver en hel del dyre her i byen, men det må vi leve med. Den kan lige præcis ligge her. Bang, siger det så. Og så har vi lige fået et stort hospital, og det koster selvfølgelig penge. Og vi skal også lige have det udvidet en lille smule. Vi skal have nogle ambulancer i hvert fald. Og det er de klaget frygtelig meget over, det her vil jeg så sige. Og så er der forskellige ting og sager, noget wellnesscenter og patientfløj og en skadestue. Og lad os bare prøve at få fået nogle af de her til. Det kan man simpelthen ikke gøre her. Det var lidt skuffende, hva'? Nå. Det sætter vi herover så. Eller hvad? Skulle vi lige tilføje nogle af de andre ting her? Hvad er det her? Det er et... Ja, en fløj til ekstra patienter og noget wellnesscenter kunne vi også godt lige fylde på. Det kan simpelthen ikke være plads til andet end heroppe. Nå, det er lidt irriterende. Vi får lige lidt forskelligt til her. Vi skal også have den her skadestue i hvert fald. Og nu kan vi så ikke have et wellness center nogen steder, uden at skulle udlægge de her flotte bygninger, der ligger. Det venter vi lige lidt med. Lad os se, om ikke det her går til at starte med. Jeg har også sådan en lille mission på det her store politihovedsæde. Det synes jeg næsten også, vi skal have bygget. Og der er det desværre sådan, at det ikke kan ligge her. Og det var jeg lidt ærgerlig over, men sådan er det. Alternativ kunne man måske overveje at fjerne. Vi er nødt til at bygge det et nyt sted. Og jeg tænkte, det skulle være herovre. Jeg ved over det slet ikke, hvorfor der ligger hus her. Der skal ikke ligge noget, det ved jeg ikke, hvad jeg gør. Fjerner lige det der. Halløj. Og lad os se, om vi kan få den placeret her. Desværre kan vi ikke placere den anden vej. Det kunne jeg ellers godt have tænkt mig. Kan vi det? Nej. Så vi skal lægge den sådan her. Og det kommer ud over, jeg har ikke så meget byggeplads tilbage. Og jeg kunne rigtig godt tænke mig, skal siges, at få bygget. Vi skal selvfølgelig, det her casino skal vi have gang i. Og der er ideen, tricket, som alle har skrevet, at vi skal have gang i et lidt mindre casino til de lidt mere mellemstående. Og så kommer det automatisk med de her med høj velstand automatisk til senere hen. Parkeringsplads til biler. Nu er det så 6 biler ad gangen, man tilføjer. Men lad os bare få nogle politibiler på gaden nu. Det kommer over til at påvirke mit budget en hel del. Fængselsceller var der også problemer med sidst. Så lad os vide sådan nogle til. Forebyggelse for kriminalitet. Det vil vi gerne have også. Sådan der. Lad os se, om ikke det hjælper på det. Og så synes jeg faktisk, at vi skal rive den her over ned. Jeg ved ikke helt, hvad vi så kommer til at få herover i stedet for. Men der kommer nok en anden mulighed for landet. Vi har en forladt bygning et sted. Det er et lidt dårligt system, synes jeg, det her med, at den gør opmærksom på, at der er en forladt bygning. Så man sådan går og rydde op efter dem, men det er vel fair nok. Nu har jeg jo ikke flere penge tilbage snart, men det var faktisk også meningen, at vi skulle bygge en stor brandstation. Og det vil jeg bare erstatte herover. Så hvis vi nu også lige gør det.
Havde jeg råd til den? Ja, det har jeg. Så hvis vi nu lige rydder den her også. Og så bygger vi en ny brandstation også. Så kan de i hvert fald ikke klage over det. Det kan godt ligge her, så vi kan se, ikke? Uden de store problemer. Med udvidelser og alt, der nu skal til. Det ser sådan ud i hvert fald. Den bygger vi også. Og vi skal selvfølgelig have et skilt på plads. Hvorfor var der egentlig ikke det med de andre? Skal vi også have et flag? Gud, skal vi så have et flag. Den skal vi have, så de kommer dobbelt så hurtigt afsted. Og vi skal have nogle... nogle brandbilsgarager her. Og så er der også kommet sådan en speciel brandbil, som vi... og den skal, majoren skal vi også have. Kan man så bygge en lille brandbil her? Kan man ikke, kan man? Nej. Brandmajor. Nu går vi helt amok med brandbiler her, men hvad er der så egentlig på sådan en brandstation nu? Der er kun to biler, det er faktisk ikke så meget, så vi er nødt til at bygge nogle flere til nogle, plads til nogle flere brandbiler. Hov. Ej. Nej. Vi er gået for lidt. Den har jeg sgu ikke lige prøvet før. Lad os bare tage et lån. Og det er selvfølgelig budgettet, der lige nu løber helt løbsk. Jeg troede egentlig, at for jeg tjener jo stadig masser af penge på de her events, som forhåbentlig godt nok ikke er så frygtelig. Men klokken er heller ikke 8 nu, men der skulle gerne fylde lidt op. Så kommer der 100.000 i kassen for det her sportsstævn. Det var ikke så godt. Man kan se her. Vi har lige kommet massen på sundhed og politi og så videre. Der er rigtig meget, der lige er hopet sig op nu her. Og brandstationen klager endda. Branddækningen er for langsom, klager de. Det er nok noget med trafikken at gøre, måske. Den er heller ikke helt god. Der har jo desuden været nogle bugs med den nye opdatering. Også skal jeg kunne læse mig frem til alle mulige steder. Så det er ikke helt godt med alt det her, de nu har gået og lavet. Der er stadig problemer med trafikken og få det til at fungere ordentligt i det her SimCity. Og det må EA jo prøve at se, om de kan fikse. Udover det forresten, de her små turistattraktioner giver altså også rigtig godt. Den her lille hollandske vindmølle, den tjener altså 40.000 om dagen. Så det er faktisk ikke helt tosset, så det er da klart noget, vi også kan anbefale. Mit problem lige nu er jo selvfølgelig, at jeg ikke har nogen penge. Altså, at jeg har brugt mine penge. Hvis jeg nu lige har været med at bruge det sidste på den her, så har vi nok kunne klare det. Vi skal lige have en eller anden form for kassebeholdning, før at det går godt. Så lad os lige se, om ikke den her, den giver lidt. Hvis vi nu lige speeder tiden op. Så lige få nogle penge over. Jeg har forresten brug for et lille tip fra nogle af jer. Jeg ved ikke helt, hvad der skete der. Jeg har mig over i min... ja, det skal jeg egentlig også lige fortælle jer. Ja, men jeg har lige... det synes jeg lige har gjort ellers. Nå. Anyway. To ting. Jeg har været over i den anden by, og så har jeg været i gang med universitetet, fordi I kan se her, det er, at jeg har skiftet mit vindmøllefabrik ud med det her atomkraftværk. Og samtidig har jeg så været over research, så jeg faktisk nu har mulighed for at bygge de her helt fancy hurtige neutrongenerator, i stedet for den her første generationsgenerator. Det skal jeg have fået råd til på et tidspunkt, men det har jeg altså ikke lige nu. Og nu er der simpelthen brand herovre, det var da super irriterende. Men i hvert fald, det har jeg gjort siden sidst. Kom nu, så tager vi lige et obligationslån mere. Vi skal lige have penge ind for det her event her. Så tror jeg, det går. Lad os se, om ikke det går. Udlæg det. Sådan. Og nu skal vi lige passe på, at vi ikke rydder noget ned her. Det her sport er i gang, men jeg kommer nok ikke til at have 60.000, jeg tjener. Det er altså ikke helt nok. Men lad os nu se, om ikke det går. I hvert fald, jeg var over i den anden by, og der har jeg fået researchet lidt med min universitet, og samtidig så skete der også det, at jeg tjente en masse penge derover, selvom at den også står rigtig dårligt til budgetmæssigt, så alle de her ting, jeg har kørende med olie og så videre, det tjener rigtig mange penge i kassen, så den blev ved med at hive masser af penge ind. Og så kunne jeg se, at den kom med sådan en hjælp, at man kunne forære gaver til den anden by, og det har jeg så gjort, jeg har fået rigtig mange penge til den her by, men når jeg så kommer herover, så er pengene der ikke. Og jeg tror, det er sådan noget med, at den ligesom timer ud. Hvis ikke man tager imod gaven i en vis tidsrum, så sker der ikke noget. Så kommer gaven, eller gaven ikke rigtig afsted. Men jeg synes bare ikke, pengene er kommet tilbage til den anden by efterfølgende. Og så er det sådan lige gået tabt eller et eller andet. Det er sådan lidt åndssvagt, vil jeg sige. Men der er nok en eller anden fornuftig forklaring på det. Muligvis en bug, eller også bare noget, jeg ikke er opmærksom på. Men det må I meget gerne lige komme med lidt input til.
Jeg forstod det i hvert fald ikke helt, men sådan det. Nu har jeg tjent nogle penge her, og det vi så kan gøre nu, det er, at vi forhåbentlig kan gå ned og betale de her af. Så vi i hvert fald ikke har penge på den konto. Vi har stadig et dunderne minus, og det bliver vi nødt til at gøre et eller andet ved. Og hvad skal det så være? Vi er nødt til nok at kigge på nogle af de her lidt mere... hvad hedder det? Beskedne... indtjeningsting. Hvad er det, vi kan lukke ned? Byspecialisering kan vi lukke ned. Vi kan gøre det, ud over det, at vi kan lukke det her casino. Fordi det giver os en helvedes masse underskud indtil videre. Og det har vi sådan set lige fikset. Nu har vi plus igen. Det var det, der skulle til. Men vi skal have tjent nogle penge, så vi kan komme i gang og få bygget noget mere. Det, der var ideen, det var, at vi selvfølgelig skulle have gang i... sådan lidt her, en af de her andre casinoer. Jeg tænker på, at det er sådan et science fiction casino. Det ser mega fedt ud. Og det er noget, der tiltrækker primært lav velstand. Og det er heller ikke så dyrt selvfølgelig. Og det kan passende ligge her omkring. Og så ligger de over for hinanden, og så er alle bare super glade. Og så begynder det her casino forhåbentlig at køre. Og så kan vi begynde at tjene penge på det her spille noget. Fordi nu tjener jeg nemlig ikke en bad. Er der noget, vi kan ud med? Nej, det er der ikke. Det kunne bare være meget sjovt, hvis man lige kunne bruge pladsen herover til noget, ikke? Men det tror jeg ikke, jeg kan desværre. Nej, kan ikke. Nå. Faldende indtjening stadigvæk. Det ser ikke helt så godt ud, men nu er vi i hvert fald ikke i dunderne minus. Og så lad os se, om ikke det holder. Og de klager lidt over skrald af problemerne, eller hvad? Nå ja, det må de godt. Så kan man tjene lidt penge på det. Jeg ved ikke helt. Så skal vi bare så lave det lidt skrald i gaden hernede, og så er det det. Jeg ved ikke, hvornår festen så starter. Hvor kommer? Hvor er festen? Jeg er nok ikke inviteret. Men anyway. Det er fedt. Ellers vil jeg så sige, udover at der lige er lidt voldsomme problemer med by, det skal vi nok få fikset, så er den faktisk sådan nogenlunde vokset meget godt op her. De klager stadig over skole, det skal vi også lige have... Det skal vi faktisk også lige have fikset. Skulle vi lige have gang i noget her skole? Hvad har man råd til? En folkeskole? Det er jo ikke godt, vel? Folkeskole, det er ikke. 16.000, det kunne vi godt. Men den er godt nok ikke en stor rækkevidde på sådan en, hva'? Kunne også lægge det her over med alle de her dyre villager. Er der større rækkevidde? Det er der ikke engang. Der er ikke engang større rækkevidde her. Men de klager over, at de ikke kan komme til skole, så vi skulle så lægge det et sted, hvor de rent faktisk kan komme til det. Det kunne de selvfølgelig ikke her. Her. Det er det, de kan. Lige her kan den faktisk godt ligge. Og det er et plads, jeg nok ikke kommer til at bruge så meget. Og selvom jeg ikke har de store penge nu, så gør vi det. Og så bliver de glade. Og nu er der noget skolehalløj, og så kan vi starte med nogle, et skilt. Det ved I godt. Det er det fedeste i verden. Med skilte. Og så kan vi have nogle skolebusser kørende. Det har vi slet ikke råd til. Men nogle gange, så skal man bruge penge. For at tjene penge, ikke? Har jeg hørt. Sådan, nu kører det. Det der må vi nok heller lade være med, ellers har vi slet ikke nogen penge. Så går vi konkurs lige lidt igen. Men... ingen stopsted. Ja, selvfølgelig. En skolebus. Så hvad? Sådan skal være her. Kan man så sætte flere stoppesteder? Det kan man selvfølgelig. Og det var jeg så faktisk ikke klar over. Jeg troede bare, at de her stoppesteder var sådan nogle normale stoppesteder-agtige noget. Men det er så selvfølgelig til skolebussen. Og dem skal man selvfølgelig have ind blandt sine... sine store befolkningsgrupper her. Må ikke det der godt nok? Så det er sådan nogenlunde dækket ind, ikke? Jeg tror ikke, skolen skal herned. Og affald har vi lidt problemer med. Jeg bliver ellers ved med at lave de her. Umiddelbart skulle jeg se at forlade en aftale, fordi vi har som sagt i den anden by, at der er sådan mulighed for at få godt gang i de der affaldsting. Okay, de vil have flere politistationer, eller politibiler. Det er nogle, de lige slapper af. Det ser ikke, det er ikke mange penge, vi tjener. Den her er helt gal igen. Jeg er lidt ked af, men lad os se, om ikke vi kan bygge en losseplads mere. De går helt amok, så skal man selvfølgelig have sådan en forbrændingsanlæg, men det er høj luftforurening. Det er sådan ikke helt så meget med på. Så hvis vi nu bare lige indtil videre den midlertidige løsning, ikke? Lægger nogle af dem her ud. Så er der i hvert fald masser af plads der. De har jo klaget lidt over sundheden i byen. Ja, alt det affald skal på forureningen. Kom så, hent det affald for delen. Det er de ikke så glade for.
Det er sgu altid lidt trafikken, der er problemet, vil jeg sige. Det synes jeg i hvert fald, jeg har oplevet. Og jeg synes egentlig, at det ikke var helt tosset, de her tanker, jeg har haft. Men der er lidt forskellige med pendlerparkering og sådan noget, jeg har fejlet lidt på. Jeg har prøvet at sætte nogle flere af de her pendlerparkeringer op tæt på nogle stationer. Men generelt så er der altså tæt trafik mange steder. Og det giver selvfølgelig nogle problemer for nogle af mine biler at komme frem og tilbage. Og det her. Men så slemt er det måske heller ikke, er det? De står simpelthen i kø for at komme ind i min lille by her, kan I se. Langt over til nabobyen, du. Det er ikke noget at gøre ved. Nu kommer det her i gang, men den her begivenhed var de godt nok ikke så meget for, kan jeg se. Jeg ved ikke, om der er problemer med at komme hertil, eller om de bare ikke gider mig mere. Nu er det her casino også lukket. Jeg ved ikke, om det skaber... det får nogle af personerne til at ikke at komme. Altså, der er mindre trafik omkring det her, selvom trods alt det ikke tjener penge. Men sådan er det. Uha. Der skal vi lige samle nogle mere affaldsting. Det kan selvfølgelig også være derfor, at det lige nu klager lidt over affaldet, fordi den gadefest var i gang, ikke? Og det her med indtjening på det her casino, det er jo helt håbløst, man. Vi skal have tjent de her 120.000, så vi kan få gang i det her science fiction casino. Og se, hvad der sker. Jeg kan bare have nogle penge. Det er lidt kedeligt, det her. Og det er egentlig også derfor, at jeg nogle gange har ladet den køre lidt, for lige at få tjent nogle penge. Fordi det er lidt sjovt, når man kan bygge noget. Jeg synes ikke rigtigt, jeg kan tillade mig at bygge så meget lige nu. Nu klager den og går nok over politiet igen. Jamen, det kan simpelthen ikke være rigtigt. Så det vil sige, at de vil godt have et... vi udvider med nogle flere politiet. Så bliver jeg helt fallit snart. Sådan. Og nu er vi gået i minus igen, ikke? På grund af de her 6 politibiler, man får med sammen. Men forhåbentlig, så gør de noget ved, ved kriminaliteten nu, og det må vi tage med. Jeg fik tjent lidt penge hernede, kan jeg se, men det var jo ikke desværre så meget i forhold til, hvad jeg godt kunne tænke mig. Lad os nu se, om ikke vi kan få råd til en lidt større begivenhed her. Så kører vi lige til sportsstævnet, og den skal selvfølgelig helst tjene nogle penge i kassen. Og ellers gør jeg selvfølgelig det, at vi lige får prøvet igen at få overført nogle penge fra den anden by, så vi lige kan få komme i gang med at bygge. Vi skal i hvert fald have bygget det her casino, så jeg bliver nødt til at tjene de her 120.000 for at komme videre. Og ved du hvad, det kunne vi egentlig godt lige gøre, måske. Nej, vi fjerner lige den her. Den skal væk. Og der er en mere. Det var en lige store endda. Jeg kan godt lige tage den anden by måske og lige se. Det kører virkelig dårligt den anden, men hvis ikke andet, så tjener den penge. Går vi lige i gang. Det tager lige et øjeblik. Så skal lige indlæse alt det der, ikke? Vi kigger lige her og ser, om vi kan få tjent nogle penge der. Og ellers så må vi fortsætte næste gang. Og skal nok sørge for at få nogle penge i kassen, så vi kan komme lidt videre med den anden by. I hvert fald med gambling-delen af det, og ellers så må vi simpelthen droppe det, og så finder vi en ny by. Og så ved jeg ikke, hvad jeg skal lave der, men der finder vi nok på et eller andet spændende. I kan se her, den her by går det ikke særlig godt for. Der er store trafikale problemer, og jeg orker simpelthen ikke at skulle starte forfra med det hele. Lige nu er jeg i gang med at lave sådan en ren oliegenerator. Det er egentlig bare til byen selv her, fordi den har oliegenerator kørende, og så kunne det måske meget godt at forske lidt i det. Og jeg har 300.000 stående i et dunderne underskud, men jeg får hele tiden nogle penge ind for noget af det her olie, så der kommer i hvert fald 100.000 til 200.000 i døgnet, og det er sådan set nok til hele tiden at skrabe nogle penge sammen. Og så kan man selvfølgelig overføre til den anden by, og det er det, der lidt er ideen. Og det er endda specielt nu her, når universitetet er åben. Hvis jeg lukker det, så begynder jeg faktisk at have et lille plus på budgettet, så det er ikke helt så slemt. Men lad os nu lige få forsket det her færdigt. Og jeg er faktisk kommet ret langt med mange af de her forskningsprojekter, så det er ikke helt så tosset. Jeg glæder mig også til at få bygget det her kraftværk. Men ellers er byen altså i rigtig dårlig stand. Der er store sundhedsproblemer med alting, og der er skraldeproblemer, der er alt muligt. Med skrald sidst, der fik jeg virkelig udvidet hernede. Og der kan vi ikke rigtig udvide mere. Løbet tør for kapacitet. Ja, det tror jeg da. Den. Man kan bygge flere af de her, som netop brænder det af. Og så tænker jeg, altså, det er til en erstatning for de her, der bare ligger. Spildevand er den gal med, og vand er den gal med forurenet boring, og så er jeg virkelig gal med byen her. Men jeg synes simpelthen, at det er nu, den kører, og det, selvom jeg ikke, piller ved det, når de skriger på de forskellige ting, så ser det ud til at køre. Eller i hvert fald, den går ikke rabundus. Det svinger lidt op og ned, men den tjener nogenlunde penge.
Nu kan vi lige sætte farten lidt op egentlig. Det der så sker jo, det er, at vi kan overføre nogle penge jo. Fupmær. Nu er der kommet fupmær til byen. Det er så ikke mig. Det vi kan gøre, det er, at vi kan overføre nogle penge, så vi kan sige, at vi kan sende en gave her. Og så kan vi sige, at det vil jeg gerne sende til den her by. Og så kan jeg fortælle, hvor mange penge jeg vil give. Eller lad os nu bare sige, at vi vil give 150.000. Åh. Oh, 160, whatever. Og så siger vi send gave. Så mister jeg pengene her. Og så er det ligesom, jeg oplevede, at de her penge får jeg ikke rigtig igen den anden vej. Hvis jeg så går tilbage til byen her, så siger jeg mistet pengene, og så lad os hoppe over til den anden by. Så synes jeg bare nogle gange, at det har, og det var altså et ret stort beløb, vi fik givet sidst. Jeg tror, det var 500.000, for ligesom at komme videre, så ikke så sidde og vente på det her. Og så er det sådan lidt ærgerligt, at der ikke rigtig sker noget med det, når man så kommer herover. Lige nu har jeg i hvert fald ikke fået dem. Men så nogle gange, så tikker der sådan langsomt de her begivenheder ind, der er sket. Det gjorde jeg i hvert fald også, da jeg fik undersøgt de forskellige ting på universitetet, eller forsket de forskellige projekter. Så selvom jeg lige havde fået fuldendt dem i den ene by, så da jeg så skiftede by, så gik der lidt tid, inden nyheden kom op omkring, at den anden by lige havde fuldendt research på det her det ting. Så det kan godt være, der er noget forsinkelse på. Men I kan se her, der ikke kommer nogen penge ind endnu. Og det kan godt være, det er mig, der gør noget forkert, og så må I gerne lige kommentere det. Jeg synes heller ikke, det er meningen, men vi spillet er lavet til, at man som en single player skal sidde og overføre penge mens i en anden by, og det virker lidt smule tåbeligt. Det er klart, hvis man spiller flere i en region, så giver det meget bedre mening, at man kan hjælpe en medspiller med at give dem nogle kontanter. Men her giver det altså ikke en helt stor mening med at sige, nu speeder vi lige tiden lidt op. Det glemmer jeg lige. Her vi må bygge ud over det lidt commercial, eller shopper, for det er shops, fordi det vil de rigtig gerne have. Så det sker ikke rigtig noget. Det kan ligesom være, at den ikke rigtig... no deal, siger den. Du må tjene dine penge. Jo, der kom faktisk nogle penge der. Og der kom der rigtig mange, eller hvad? Det ved jeg så ikke. Det kan godt være, at de andre penge fra sidst er så er kommet nu. Fordi at... Det var en god slat penge. Dem skal vi da have brugt. Hvad siger de her? Klasselokalerne er fyldt, ved du hvad? Så nu har vi penge. Nu skal vi da nok lige få ryddet op i det her, ikke? Sådan, mand. Så kører vi nogle klasselokaler på her, ikke? Bang, siger det. Så er der i hvert fald ressourcer til det. Hvad vil de gerne have? En motorvej? Færgeterminal. Jamen, jeg vil godt lave en færgeterminal. Vi siger ja til en færgeterminal, så må vi lige finde ud af, hvor den skal. Jeg ville godt have lagt den hernede, men det bliver ikke lige nu. Vi kunne også gøre det, at vi lige får redigeret lidt i det her. Jeg tænker, at man godt kan redigere... Nej, det kan man ikke. Jeg vil godt slette en af de her ting. Kan man ikke det? Jo, det kan jeg godt. Jeg kan godt slette den her. Jeg kan også slette den her. Nu sætter vi lige den her. Okay, det kan man så ikke uden at lave det hele om, eller hvad? Det virker sådan lidt underligt, at man skal... Hvad? Men altså, hvis jeg kan godt fjerne den her, ikke? Så kan jeg sætte sådan en her op i stedet. Kom så. Yes, det var det, jeg kunne. Og den her genererer faktisk det samme. Den giver en 600 milliwatt, den faktisk, nej, det er faktisk tre gange så meget. Så den her ene er sådan set lige så meget, eller lige nok, som ligesom de to andre, der lå før. Og nu er der sket et eller andet med vejen her, eller hvad? Det må være en grafikbug, eller hvad? Det er svagt, hva'? Nå, det er grafik. Det kommer nok på et eller andet tidspunkt. Men det her, det ser rigtig godt ud. Nu klager de til gengæld over alt her. Lossepladsen er fyldt. Det ved jeg ikke, hvad vi skal gøre ved. Altså, man kan køre med en genbrugsstation, og ellers må vi jo i gang med de her... incinerator. Er det ikke det, vi gør? Så det vil sige, hvis jeg fletter for eksempel sådan en her, så kunne det bygge sådan en her, ikke? Kom så. Det er for langt fra min primære bygning. Okay, tak. Tak for... Kan man lige være flabet? Okay, den kan simpelthen gå ned til vejen her. Det må jeg sige. Det synes jeg er smart. Ellers... Men så kan vi bygge dem her, eller hvad? Det bliver de nok ikke så glade for. Jeg ved slet ikke, hvad det er, jeg lige har bygget.
Er den, fucker den helt op lige nu, eller hvad? Det virker lidt som om, at den driller mig lidt nu, ikke? Det synes jeg. Nå, vi smækker lige nogle flere på dem her igen. Det må være det. Jeg ser om ikke... det hjælper lidt på det. Det gør det nok ikke. Skolerne. Hvad siger de? De vil have en skole mere. Der er simpelthen fyldt op. Så de vil have en folkeskole mere. Utroligt med de der krævende om. Det gider vi ikke. Vi skal have gang i den her casino, for det er det sidste, vi laver i dag. Så når jeg nok ikke mere nu her, men det gør jeg. Vi skal lige gang i den her, ikke? Vi skal lige have gang i et eller andet, der koster lidt penge, så vi kan tjene lidt. Vi kører lige sådan en Monster Truck Rally. Og så kører vi noget Science Fiction Casino. Jeg tænker, at vi måske kunne lave en vej, så de smelter sammen, de her to ting. Eller hvad? Sådan. Den kører vi der. Det blev de glade for. Det var også noget commercial, der ligger der. Det kan de rigtig godt lide. Og så skal vi selvfølgelig have opgraderet det her, så meget vi kan, så vi kan få nogle af de her ind. Det skal vi have. Et holografisk skilt. Raketværelser. Står der det? Det lyder her fedt. Og så kan man få et tårn på bagefter. Ikke godkendt. Nå, okay, det er fordi, jeg mangler det der afdeling for indkvartering. Og en disco-ting, det skal vi have. Og vi skal have nogle flere værelser. Så nu begynder der lige noget. Her kan vi faktisk have rigtig mange værelser, men der var ikke plads til dem så mange steder. Nå, lad os håbe, den her tjener penge. Der er en masse udgifter om dagen. Men lad os få nogle spillere ind. Og måske lige et busstopsted. Kan vi gøre det? Det kan vi. Bang sagde lige. Nu vælter det vejen med penge. Jeg er lidt mand, og når tosser mig. Det gør det nok ikke, men sådan er det. Vi prøver. Det tjener så meget penge. Og ved du hvad? Og nu vi lige har vælter os i penge, ikke? Så lad os køre en af de her turistmål mere, fordi de var altså rigtig, rigtig gode. Kølnerdome. Ej, hvorfor skal de fylde så meget? Det er jo da simpelthen åndssvagt. Kan man ikke få sådan nogle helt spinkle ting? Det gider vi heller ikke. Det ser jo meget festligt ud, hva'? Nej. Uha, hvad er det? Det er Eiffeltårnet, ikke? Nej, det var det ikke. Men ved du hvad, den kører vi. Hvorfor kan den ligge der? Nå, det er fordi, det er bare hus, der ligger her. Men ved du hvad, så placerer vi den her op af... af arenaen, så får vi lige nogle penge i gyser i kassen her også, du. Og den her er ved at få fyldt godt op. Ej, det er den ikke. Og det er faktisk gået i gang i ventet, så der tjener vi ikke så meget. Vi tjener 32.000 eller hvad det var. Det var lidt mislykket. Nå. Nu fik vi bygget en masse, og jeg vil jo tør for byplads her. Så det kan godt være, at vi snart bliver nødt til at forlade den her by, og så prøve med noget helt nyt. Og det ved jeg ikke lige, hvad skal være, men vi finder nok på et eller andet spændende, tænker jeg. Der går nok mange forladte bygninger, var. Nu gider de sgu ikke mere. De forlader den synkende skude. Der. Det må være det. Yes. Det var et meget spændende afsnit. Gik for lidt og alt muligt, uden jeg lige vidste. Men så har jeg også set det med her. Jeg siger tak for denne gang. Og husk at kommentere og synes godt om. Og tak fordi I så med. Hej hej.